Rasmus Andersen er veloverstået træning her i dag, inden det går løs med kamp på tirsdag. I har haft en lille pause spille kampmæssigt, men der har ikke været så meget pause heroppe på træningsanlægget. Hvad har I brugt ugen på? Vi har trænet fuldt på. Vi tror beskeden er lidt, at vi har nogle ting, vi skal arbejde på. Så det har vi gjort de dage her. Træner godt på. Rasmus, I har jo haft en periode her, hvor I har spillet noget rigtig, rigtig god hockey. 7 kampe i streg, hvor I faktisk har spillet mere end godkendt ishockey, og så kommer der sådan en kamp mod Odense, hvor det hele ligesom bare falder på gulvet. I taber 5-0, og spillet var jo, ja, vær ærlig at sige, det var ikke eksisterende. Hvad er det, der sker i sådan nogle sekvenser? Er det et hold, der måske havde undervurderet Odense, eller er det bare sådan en kollektiv off-dag, der sker en gang imellem? Jeg tror faktisk, du har fat i mange tråde, der måske går op i en høj enhed, men først og fremmest tror jeg lidt... Det er en form for selvtillid. Synes egentlig, vi spiller rigtig godt. Specielt første periode, så kommer de foran på 1-0, og så er det som om, at klappen bare går ned. Vi bliver nødt til at få noget mere, hvad kan man sige, hår ud på næsen, og faktisk kunne klare noget modgang. Fordi hockey er 60 minutter, og vi kan ikke forvente, at vi skal føre hele tiden og have medvinden. Fordi jeg tror bare, det synes, vi havde fortsat med at spille, som vi går mod Odense. I starten der, så tror jeg bestemt ikke, der var en 5-0 kamp. Men det blev det, og det var bare fuldt fortjent Odense, vi spillede af HT, og det er også nogle af de ting, vi skal ud og gøre her på tirsdag. Altså nu er det ikke fordi, man skal sammenligne alle jeres to mesterskabssæsoner med den her sæson, fordi det er klart, der er andre personale på osv. Men en af de ting, man kan sige, jeg synes, at man har lagt mærke til, der måske er varierende i år, så tæt på slutspil i forhold til andre år, det er, i den her sæson, der har I ikke haft de der sådan, rull med jer i store dele af sæsonen. I har haft mange skader i forhold til andre sæsoner, men I har heller ikke haft de her kampe, hvor I måske ikke har spillet det bedste hockey, men har vundet. Og så har haft de her kampe, hvor I har været bagud med 2-3 pinde, og så hentet det og fået en sejr i hus. Er det nogle ting, der bekymrer jer, hvor I står nu så tæt på slutspillet? Eller har det slet ingen bæring på, hvad der er sket i de første 40-42 kampe? Jeg tror, det vil være nævnt ikke at tage bæring på de sidste 42 kampe, fordi noget skal jo definitivt forbedres, hvis vi skal frem her og faktisk gøre noget slutspillet. Fordi som det ser ud lige nu, der er vi jo ikke tophold, der skal man måle os. Det er vores ambition, og vi skal nok nå derhen. For vi har stadig 7 kampe nu til at kæmpe på det. Men jeg tror, der er ret i det her med, at det er klart, at godt spil bygger selvtillid. Men resultater, det giver stadig en tro og en bekræftelse på, at man gør det rigtigt. Jeg kender det også selv for mit eget spil. Det kan være frustrerende, hvis man skyder og skyder og skyder, og pucken gør igen til sidst, så vil man fandme sætte et fodboldmål derinde. Og sådan har det også selv været for mig i år. Og jeg tror, det er det samme med holdet spil. Vi har haft kampe, hvor vi har spillet fantastisk. Prøv bare at tage Aalborg herhjemme. De har vel haft lidt en sæson, som vi havde måske i sidste år. De blev ved med at tro på det, og så får de en lille lusker til sidst. Så det er meget et selvtillidsproblem. Tro på det, man gør. Kunne spille sådan i 60 minutter og faktisk klare de her modgange, for som du siger. Fordi der har været kampe i år, hvor man har siddet med følelsen af, hvordan fanden kunne vi ikke vinde den her? Ikke? Hvor vi skal have dem lukket. Det er hårdt arbejde, men også klogt arbejde, vil jeg sige. Jeg har lidt smartness for at tage os ud af det her. Så tror jeg på det. Det gør jeg faktisk virkelig, at vi skal, og vi er meget opsatte på at forsvare vores titel og gøre det godt i slutspillet. Det er rigtig hårdt, at heller ikke være med i Final Four og de ting her, men man bliver nødt til at lære det. Vi kan ikke bare sige, at vi glemmer det, vi tager en ny kamp hele tiden. Vi bliver også nødt til at se sandheden i øjnene og hvad for nogle fejl er det, vi laver. Og så tænker jeg, nu I er så bevidst om det, så hold, og I arbejder så hårdt på det, så kommer resultatet vel også. Men det er vel også et spørgsmål om at være tålmodig og vente på det resultat. Problemet er jo bare, at der er kun 7 kampe tilbage og vente på, at det resultat kommer. Så hvor langt kan I nå, hvor tæt kan I nå på slutspillet, inden I ligesom synes, at det her, det kan vi godt gå videre med. Nu er det fuldt af fokus på slutspillet og det, vi skal der. Sådan er det jo lidt taget brand over os, men sådan er det jo professionel sport, der er pres på, og det skal der også være. Vi forventer klart mere os selv, men jeg tror bare, det handler meget om at komme ind på en positiv bølge. Lige få sat de sidste, vi har forhold som bagholdet og sådan noget, der ikke har været så meget med i år. Lige få alle snuset ind sammen, lige få fine detaljer det sidste på systemet, så vi i hvert fald har det at spille ud fra i slutspillet. Ikke? Og så handler slutspillet sgu mere om momentum end noget andet. Altså hvis man kan få et godt rulle i en serie, jeg virkelig føler, man har overtaget på det andet hold, så tror jeg lidt, man glemmer, hvordan det er gået i grundserien, fordi så er det altså nu og her, ikke? Vi krydser fingre for, at de sidste brikker kommer på plads, og I kan gøre jer klar til slutspillet. Tak for tiden, Rasmus.